Hej YouTube! Vi er nye Double Up Gaming og andet. Woo! Vi vil lige spille en competitive. Og vi har en klan, der hedder den hedder Wildlife. Du kan se de der, den der, altså Wildlife med stort W efter det. Det er fuldkommen ligegyldigt. Ja, men vi lige starter vores klan og alt muligt, så ja, altså vi er lidt gode til, altså vi praler, altså vi stinger faktisk mega meget til det. Nå, men vi skal ind og spille Comp nu. Og jeg er så syg. Det er dårligt. Og Ralle, du glemmer kampen. Vi har det hele, vi har sodavand, vi har Mountain Dew, vi ser noget, der har med FBI at gøre, og jeg hedder Niklas. Jeg hedder Rasmus. Ja, og i dag er vi hjemme hos mig og game lidt. Og vi kommer til at spille noget mere og CSGO, Minecraft, der er mere Team Fortress, hvis I vil det. Jeg er ikke så meget til Team Fortress. Men ja. Hey, what's up? Så der hvor. Okay. Nej. Jeg gider ikke tage noget nu. Og jeg har allerede fået den her. Jeg har ikke engang købt den. Fedt. Jeg har allerede sådan en M4A1S Blood Tiger. Har du? Jamen jeg har ikke engang købt den. Nice. Røb, granat. Kaboom. Tralla. Hvad der? Stift. Puls. Tralla. Ja. Lidt god er man jo altid. Lidt god må man altid være. Det er godt. Der dræbte jeg lige en headshot. Det ser man ikke, så det er sådan en her. Bare du er med skab, hvis jeg har lyst. Ja, eller I kan spørge mig om, hvem jeg hedder Exclusive. Hvad hedder Gaming Albrecht? Ja, Gaming Albrechtsen eller Exclusive. Jeg er Exclusive, og han er Gaming Albrechtsen, så Ja. vi... Ej, så er vi ikke engang begyndt endnu. Ej, det laver jeg faktisk overhovedet ikke engang mærke til. Fuck, hvor nøjeren. Det er jo mega ydt. Jeg tager sgu lige min wetliner. Min wetliner. Åh. Ja, altså, det er shit to this her. Nej, hvor er det klamt. Så dør jeg. Det er bare mega klamt. Jeg kan blive så sur, når jeg bare dør, altså. Jeg er... Lad lige være med at skyde, tak, Ralle. Jo, men ellers så rammer du mig lige i hovedet, og så er det væk med mig. Det kommer i hovedet. Altså, det er en sniper. AVP, I'm coming to you. Hvad? Hvad er det med AVP? Min wetliner. AVP? Ja, jeg bruger fucking AVP. Headshot! Au! Det er ikke dig, der Det gjorde ondt, det der. er. Fordi... Sådan freak var det. Du er en anden. Ej, ham gider jeg ikke noget med. Jeg har faktisk lige præcis nu fået P2000 puls. Okay, 3B28. Ja, og Rasmus, han synes bare, den er fucking grim. Jeg synes, den er mega fed. Prøv lige se. That. I go shot. A, B, Og jeg plejer altid at gå A-short. Ja, jeg plejer altid bare at stå her og campe ved A. Så plejer jeg altid at dø. Så plejer jeg altid at gå tilbage til ham. Og så plejer jeg altid at tage alt for ham, ikke også? Så jeg redder ham altid. I går lige før jeg overlevede, der skulle der 6 runder. Ja. Streg. Jo, B. Bomb, B. jeg havde en god score bare.
Sådan. Balle. Så, jeg diffuser. Jeg diffuser. Diffusing. Godt da. Ingen skal dræbe mig. Hvis jeg bliver dræbt nu, og jeg bliver så sur. Nå, det vidste jeg godt. Wildlife. Ja, Ralle, de har forstået det. I short. I go i short. Og min M4 AES Blood Tiger, den er mit et og alt. It's my heart. Ja, altså det næste våben jeg køber, jeg tror for jeg får snart 10 euro, så køber jeg en AK-47 Redline. Fordi det passer bare godt til vores logo. Det er godt, Ralle. Godt, du er for dig. Ja, det er bare så... Ja! Jeg er ikke sød. Så skyder dig i hovedet. Så bliver du sur. Så bliver du mega ydt. Mega nøjeren. Men det skal jeg. Det ligner jo bare sådan en freaking blå... Det der... Det er sådan en blå pølle også. Men lyder det var der mega nice ud. Hvad? Nej, jeg kan ej. Jeg er ikke blå. Hallo Ralle, du skal ikke stjæle mine kills. Ralle, du distraherer mig. Men døde du? Jeg tog alle skud. Godt, Rasmus. Jeg tog alle skud. Så sagde du skulle gå med mig. Altså. Smart kan man lige være. Altså, hvis man har en Niklas. Lille. Altså, man. Så dræb ham. Whoop. Årlede 2 runder i træk. Whoop. 3, sorry. Altså, vi begynder helt lortet. Og jeg har en 8 score. Altså 8-0 score. Jeg har bare en 0-2 score. Det er fordi, jeg helst skal lige blokke med. Så I kan se, jeg er jo den bedste også. Selvom jeg har spillet det et år, og jeg først fik det her i freaking lørdags. Ja, du har spillet det der. Jeg kunne spille det 200 timer. Jeg spillede det 25. Au! Lad dog være med at skyde mig på den måde. Det gør ondt! Lad det være. Vi vandt. Der står 4-0. Og hvis jeg undrer det, og jeg er måske lidt over hvad jeg laver nu, så danser jeg. Film, den der FBI-film, den er jo mega skræmmende, mand. Så går der bare sådan en helt ren seng, og så går den rundt med sådan en freaking pistol og leder efter coke eller hvad det nu er. Går det det? Ej, det gør du sgu da ikke, mand. Ralle, du skal ikke lyve. Du skal lyve. Jeg lyver det hele tiden over for dig. Hvad? Nej, hvor er han heldig? Fucking cheater! Hallo, hvad er det nu? Jeg gav ham en chance, folkens. Jeg gav ham en chance. Jeg har stadigvæk en 8-2 score, så. Og alligevel er du på den sidste, og jeg er på den første. Hvad? Skyd dem for fileren! Og det er din teammate. Nå, det vidste jeg godt. Sådan. GTA? Hvad skal man bruge GTA til? Når man har CSGO. Så hvis I ikke har CSGO, så overvej at købe det. Det er så fedt.
Det er Steam, koster noget med 8 euro. Koster 8 euro, Ralle. Ja, 8 euro. Cirka 8. Ralle, jeg går forrest. Jeg har... Og jeg troede, jeg skulle være dit skjold. Dit kystskjold. Jeg tror, de er ved. Og jeg har lige lille info, lidt information om Rasmus. Han er bare en kødklump, der går rundt. Altså, Nej. jamen, du har da selv lige sagt, at du er sådan en kødklump. Bare sådan en kødklump, der går rundt. Nej, så dør jeg! Hold kæft. Så tager vi ham i stolen. Men... Så tager vi ham til Sådan, Ralle, reload din hund. Jeg reloader også din store hund. Ej, det kunne man ikke se. Fuck mit, det flækkede bare. De har en tilbage, ikke? Og... Skal du den idé at gå hen mod bomben, Ralle? Ej, jeg har det dårligt i dag. For Det... Nej, det er det ikke. enten er de væk som søstring, eller som er kommet sådan. Ralle... Jeg er sikker på, at det ikke var ham, der var stor i spawn før. Det er ham, der står på sporen. Driver. Shit. Står bare Nit. på driver. Nej, lad være. Bare... dræb ham. Løb op og dræb ham. Dog. Og der er bare Krummigib. Han hopper op. Han hopper op. Det er godt, du havde mig. Rasmus, det er godt, du havde mig. Fordi ellers var det her aldrig sket. Den der Guardian, ikke? Og jeg har det bare en Blood Tiger. Den er lige så god. Du kan selv være en stikker. Nå, stik. Stik, går du bare. Det gør det. Gjorde du? Ja. Flot bare. Det er så ikke det der. Rasmus, du skal have mig et fedt asshole, så smider det hjem. Ej, det gør det faktisk ikke. Det er ikke dig. Ej, han er nu blevet jo mega flashet. Jeg er blind, Rasmus. Jeg kan ikke se noget. Udi. Røg. Overall. Hop så lige frø. Hop så lige frø. Vi bruger hop som en frøteknik. Hop så lige frø. Så skød han mig. Go away. No. Go B. Nej. Go fucking B. Go B. Go B. Go B. Go B. Hallo Rasmus, du er bare en mega syg hund. Jeg ligger stadig på den første, og du ligger på den anden. Jeg... Rasmus, hvis jeg dræber dig nu, bliver du så sur. Ej, det gør du ikke. Så smadrer jeg alt, hvad du ejer. Så smadrer jeg dit hoved. Du har alligevel intet at miste, Ralle. Okay. Sådan en hjerneløs dreng, der hele tiden spiller skydespil. Det er bare en perfect combination, jo. Ja, men altså... Ej, Ralle, du er kraftedeme ikke stærk, mand. Altså, ja, du er stærk, men du er kraftedeme ikke stærk. Ja, men altså... Gå af! Ej! Gå af! Gå af, people! Gå af! Jeg nakkede ham. Fuck. I'm the winner of all time. Har du købt det der? Ja. Har du købt det der, hvor det er, at du... Det har jeg jo. Det skal du jo også. Ellers så er du sådan en freaking hacker. At det gjorde du bare ikke. Nu må jeg skyde dig lige i stortåen. Nej, det var fordi, at der ikke skete noget. Fordi der ikke var flere ude. Jeg mistede 3% skjold. Det er Niklas. Du må ikke skyde på mig. Gør jeg heller ikke. Godt. Måske lidt, men altså... Nej, det er så nej for jer.
Bare jeg gør det ikke i spillet, Ralle. Måske lidt med de softgun i virkeligheden, men altså. Men min softgun, det er for kraftigt med lov til at skyde med min CO2. Bam, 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 bam. Bam, bam! Åh! Hallo, jeg blev skudt lige min... Lille, det er en ond sniper. Ham der har bomben, han står stadig i min spawn. Jeg blev skudt lige i min hoved. Woo! Woo! Dan, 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 dan. Fuck. Prøv at se, jeg er pænt god til det her. Det er kraftigt, mor. Jeg ved ikke. Ej, så har de 2 bots. Så er der nogen, der er freaking er gået ud. Og så er de blevet bandet. Ja, så hvis du kan sende. GG! Så hvis du kan sende. Han skyder helt til 10 gange, fordi de kommer til at skyde ham. Så er han ligesom dem. Ja, og så nu er han blevet bandet i en uge. Hvor smart er det? Ja, så kan vi ikke spille sammen. Ellers havde han kraftigt været med i den her video. Ej, det havde han da i hvert fald ikke. Ej, han er ikke tyk. Rasmus, han er ikke tyk. Fik en lige op i fjeset. Jeg fik en skud efter mig. Jeg kan se en smoke granate. Hvorfor er han? Jeg kan forstå, Whee! Vi fører 10-0. Respekt for de hjemløse. Woo! Hvis vi vinder 16-0 i går. Altså, så har jeg faktisk lige vundet 3 komps i træk. Det har du faktisk. Peprol. En 13-4 score, det er ikke dårligt. 9-4. Nej. Det er Ej. Ej, Ralle. Okay, jeg har flest assist. Ej, hvad sker der for, at jeg ikke rammer ham? Gør jeg bare hen og plukker ham. Ej, okay, det er bare ikke godt nok, men jeg fik så også kill. Ja, ham nakker du så bare lige, ikke også? Ja. Gør jeg. Så kigger jeg lige i B, om der er nogle små motherfuckers, der er herhen. Hvad var hele tiden derovre? 15-4 score, det er mega sygt. Det er da også sygt. Ej, nu sker det der, hvor der kommer en eller anden mand bagfra. Ude i mørket, det kan se. Nu sker det, hvor der kommer en bagfra. Ej, ja, det er så mega creepy. De holder helt stille. Bilen er gået død i regnvejr midt om natten. Og der er en, der bløder. Og så er der en eller anden sygt dyr, der banker på ruden. Ej, bogstaveligt talt, der er faktisk et eller andet dyr. Der er en syg hovedet mand med en kniv. Ej, det var bare en hund, Godt. Jeg kan godt lide at kalde en hund et sygt dyr. Fuck! Jeg dør! Ralle, dig og mig, vi er på en første og anden, ikke? Det er mega sygt. En 15-5 score, det er ikke dårligt. Og det er en kraft, med. Men altså, jeg vil bare sige, hvis I vil, så please join os i CSGO. Ja, please join us. Vi skal spotte din storebror, Ralle. Ja, og på tidspunkt, om står han 360, join, spørg ham, hvem sig kan. Men han siger ikke ja. Ej, han siger aldrig. Ikke hvis han ikke kender jer. Aldrig. Mamma! Fuck! Det er godt lavet, det der. Godt jobber. Very good job. Sådan der, nu vi... Fuck! Nå. Jeg har brugt 5.800 på alt dit shit. Hvor er hele tiden? Hvor er det? Jeg køber min Guardian og min USP Guardian, jeg har i forvejen. Nu køber jeg 2 flashbangs, en røg De har... og en røg. Det er mit setup, når jeg spiller. Det er det eneste, jeg skal have for at overleve. Jeg skal bare have en gun, så jeg er tilfreds. Jeg gik ind foran, så det er okay.
Det er godt, Ralle. Ej, hvor er det også bare nemt. Det er 13-0. Fucking 13-0. Vi skal bare vinde 16 så har vi vundet det hele. Ja. Jeg har været på toppen hele tiden. Jeg har sådan 16-5 score, det er da også Jeg har mega en godt. 12-5 score, det er kraftigt meget sygt. Og jeg har gjort det af. Vi kan gå ind og se en kamp, og alle kampe er på førsteplads, fordi den store måde spillede på bare for en lige understrege. Ja, Rasmus, han har vundet rigtig mange, men hans storebror har også spillet lidt meget inde på en Steam-account for at hjælpe ham. Og Rasmus, han har også mange gode våben. Han er lidt overpowered. Ja, lidt Rasmus. Koster 10.000, og han selv bygget. Ah! Fuck, det kom bag. Han stod oven på dig. Hvor mange af det, jeg har ikke siden af mig. Ralle. Du har 10 HP, og de er 1 tilbage, ikke også? Og I 2. Og den anden har 100 HP, og det er ham der med sniperen der. Ham den gode. Jeg skulle nok bruge det, hvis du er med. Jeg ligger øverst. Jeg tror, der er taget du. Shit. Der står der jo helt over. Ralle, ikke lad det ikke dø. Hvis du dør, så bliver jeg hundehamrende sur. Så du må ikke tabe, Ralle, du må ikke tabe. Gå af, Rasmus. Fuck, det skal det der. Ralle, Han skulle sidde overalt. hvis du bare går af, fordi han planter jo ligesom bomben i af, det er åbenlyst. Og så hvis du lige kigger bag dig, og så lige laver frøhop og kigger, bum. Ja. Ej, hvor er det creepy, hvor er han? Nice. Jeg sagde jo, du skulle gå af. Men det gjorde jeg da. Vi mangler kun at vinde 2 runder mere. Så er det vores bedste kamp. Så er vi jo en 16-0. Jeg har Tryghed. død flere gange, jeg er. De overgav sig simpelthen. Jeg fik våben. Nu har jeg alle pistoler i farve. Fuck, du er heldig. Hvorfor fik jeg ikke noget våben? Jeg var på toppen hele tiden. Rasmus, du fik også en kasse sidste gang, fordi du overlevede 6 runder. Du var så også... Nå. Ja. Så stopper du det videoen her. Jamen, vi ses. Vi laver en til video i morgen, i overmorgen. Det er jeg ikke sikker på. Og så ses YouTube. Se!